Det er det sidste, I får. Det er bare typisk alt. Og så er vi nødt til at tage toget meget tidligere. Fuck, det er tæt på der, hvor vi bor. Hvad er det? Der hedder indbrud. Creepy. Kom. Se der, Jonathan og Philip. Kom, vi følger efter dem. Er du sikker på, at der ikke er nogen, der følger med? Altså, jeg kan ikke se nogen. Der er ikke nogen, der følger med, vel? Jeg skynder som sikkert skyld, hvis nu der er nogen. Kom hurtigt. Se, der er drenge cykler. Ja, sikkert inde i skoven. Jeg er her. Ja. Tror du, de laver, Jule? Jeg har så allergi. Shit, der er nogen. Jeg er nødt til lige at gemme stoffet. Skynd dig! Ja! Kom nu, skynd dig! Hvor fuck er de? Hvor er de henne? Hvor fuck er de? Kom ind! Jim, vi er blevet opdaget! Jim, vi er blevet opdaget. Hvad mener I? Da vi var ude i skoven, var der sådan 2 små pattebørn, der så os gemme dine stoffer. I ved, hvad I skal gøre. Jamen, er det ikke lidt for meget? I kender konsekvenserne. Okay, kom, vi gør det. Det er seriøst den sødeste. Kæresten er så sød. Jeg skal nok åbne. Tak. Hvad hedder hun egentlig? Alba. Luk os ind. Vi smadrer, hvis vi ikke åbner. Ikke så flere. Vi er rigtig sød. Siger det ikke. Hej, er det politiet? Vi er 2 piger. Vi lukker ind på toilettet. De er efter os. De prøver at komme ind. Hjælp, kom hurtigt. Okay, kom så, vi gør det. Her lige en video. Okay, kom så, vi gør det. Okay. Kan jeg ikke, det kan.
hårdt.